Der stod sig et slag ud i Køge Bugt, i 1710. For gylden løs floden og sundet blot, han måtte de svæsker forbi. Så satte han kurs fra Køge Bugt i nord til nordøst mod fjendens tog. Men først der gik Huitfeldt på Dannebrog. Da Huitfeldt vandt op og lå fjenden an, gav svensken så hårdelig. Gav vagtmeister selv på sin åndersmand, og tvende frigatter dertil. Da Dannebrog sløjt hans rigt fik at se, han sag, kom man dør, vi slås mod tre. Som miste galt, der meldtes fra rummet der brand. Og Huitfeldt han så, at om af han faldt, så fængel han gylden blev an. Der råbte han 500 mand, snart går hun til værst. Sig selv, hvor er skyld.